Nogle gange så er det rart at kunne sy tæt til en ombukkant for at få en pæn finish. Håber man kan se det her. Her har jeg lavet et eksempel. Det er ikke lavet på den måde, som jeg prøver at vise her, men bare med en trykfod alene. Det er bare ikke så nemt, fordi trykfødderne de er ikke lavet til det. Derfor så har jeg prøvet at lave et lille værktøj her med forhåndværende midler. Det er som end bare nogle skruer og noget aluminium og møtrikker osv. Den del her, det er den, som styrer stoffet. Det er faktisk bare et stykke aluminium, som er bukket. Går ned her, ud her og drejer rundt her, og så er det åbent heromfra. Det er bukket sådan, så at mellemrummet her imellem, det er meget, meget tyndt for at styre stoffet bedst muligt. Det hele det er hængt op i hullet, som er bag på trykfoden herom. Det som man også bruger til quilting, det vil sige, at når jeg kører trykfoden op og ned, så følger det med. Lad os prøve at se, om det duer. Jeg har faktisk ikke prøvet at bruge det før, så nu må vi se. Ellers så er I vidne til en fiasko. Det kunne måske godt have været lavet lidt pænere, men som sagt, det var de forhåndværende midlers materialer, der var. Jeg har et stykke nylon, og det er det, som jeg vil bruge som overdel, og der vil jeg gerne have det bukket rundt, sådan for at dække den rå kant, sådan nogenlunde som det her. Prøv lige at sætte nogle par nåle i, sådan, så der er lidt styr på det, indtil jeg får det ind i maskinen. Man kunne som man også godt lave sådan noget her i fri hånd, men det med at styre tæt til en kant, det er ikke altid så nemt. Så prøver vi, så vi kan få det her ind. Lidt svært, når man også skal passe på ikke at dække for kameraet. Vi prøver at sige det her. Så sætter vi nålen ned. Stoffet her, det skal helt over hjørnet herover her. Og som sagt, så er det bukket her på bagsiden her. Så det går på. Havde det nu været noget, der skulle bruges til noget det her, det er det så ikke, det er bare en prøve. Så er det her den pæne side. Jeg vil gerne have en syning så tæt ved kanten her som overhovedet muligt. Nålen er nede, så prøver vi at strække stoffet en lille smule, ikke ret meget, men bare lidt. Låser vi lige en gang. Så går øvelsen ud på at få holdt stoffet helt over til den her kant her hele tiden. Se hvordan det ser ud. På godt jysk, det kunne have været meget værre. Det er faktisk rimelig pænt.
den rå kant, den er så gemt herinde under. Værktøjet, det er hængt op heromme med, i det hul, som går på tværs af trykfoden, som er beregnet til sådan en quilt-afstandsmåler. Og så er der nogle fingermøtrikker på hver sin side, som holder på plads. Det betyder, at jeg kan flytte værktøjet her til både den ene og den anden side, alt efter om jeg vil. Og jeg kan naturligvis også flytte nålens stilling. Men det er sådan, at mange symaskiner, de syr altså bedst, hvis nålen den er i dens midterposition, så trækker det mest jævnt i stoffet. Og derfor så har jeg valgt at lave det sådan, så det er værktøjet her, som kan justeres. Jeg kan så til nød også gøre det her. Håber det kunne være inspiration til noget. God fornøjelse.